TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Nu skal vi en tur til Dragør, hvor vi skal hilse på Heine Mindstrup. Heine har taget ud at spille siden 1991, og har også manden bag duen Blå Magi. Han har lavet 6 udgivelser med hans skønne musik, og midt her i coronakrisen havde Heine travlt med at komme ud og underholde ved forskellige plejehjem, plejecenter og botilbud, og det kunne man også læse om i Familiejournalen, hvor Johan Istbrandt her var med ude sammen med Heine. I dag er Heine kom med en tur herned til Våbensted. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Heine Mindstrup. Tusind tak. Vi skal nu byde velkommen til Anja Meindahl. Og Anja, hun sprang ud som fuldtidsmusiker, og det gjorde hun i 2015. Anja har spillet duo som surf-is-musiker i forskellige små bands, samt country- og rockbands. Så det er en kvinde, der har prøvet lidt inden for musikken. I dag danner Anja musikalsk duo sammen med Gorm Øland, og de spiller til byfester, privatfester, ældrecentre og meget andet. Og i dag, ja, så er vi som i Våbensted på landsbyen. Mine damer og herrer, en stor hånd til Anja og Gorm. På stranden, bølgen kommer imod mig. Jeg mærker sandet mellem mine tæer.
svæver i en vind. Måske skulle vi prøve igen. Du er kærligheden, jeg fandt. Jeg er ligeglad, hvad vi gør. Bare vi gør det. Hvad venter vi på? Vi skal gå gennem livet. Og du ved siden af mig. Du ved siden af mig. Samme vej. Jeg tænker ofte på dig. Og når du er hos mig, hvile løse hænder i mit mor. Jeg er ligeglad, hvad vi gør, bare vi gør det. Hvad venter vi på? Vi skal gå gennem livet, og du ved siden af mig. Du ved siden af mig, samme vej. Du siger, du blev forelsket første gang du så mig. Det er ikke det, mit hjerte ser. Tusind tak. Nu skal vi en tur til Jylland. Og hvorfor jeg bare siger Jylland, det er fordi, jeg var lige hen og spørge det der duer, hvor kommer I fra? Og så kom de sådan set for at være sin anden af Jylland. Så derfor siger jeg bare, at vi skal en tur til Jylland. Og vi skal som sagt hilse på det der duer, og de tager ud og spiller til privatfester, de tager på pleje- og aktivitetscentre og meget andet. Og når ikke de er ude at spille, jamen, så går de i studiet og laver nogle CD'er til stor glæde for deres publikum. Og jeg kan fortælle, at de har lavet 15 CD'er. Deres klare mål det er at levere danseglade numre og gerne fra den danske sangskat. I dag, mine damer og herrer, der må I danse ved bordene. Mine damer og herrer, vi tager godt imod det, der dur. Jeg er en fornuftig pige, men det der skete nu i går er noget jeg ikke forstår. Jeg har vist forelsket mig i al hemmelighed. Jeg tør ikke se på dig, slå bare blikket ned. Jeg ser dig gå forbi, for jeg hjertestop. Det er nærmest som magi, hvad skal jeg stille op? Der var musik og fest, som vi kender bedst.
Jeg glemte hele min sunde sans midt i en heftig dans. Jeg har vist forelsket mig i al hemmelighed. Jeg tør ikke se på dig, slå bare blikket ned. Hvis jeg ser dig gå forbi, for jeg hjertestop. Det er nærmest som magi. Hvad skal jeg stille om? Jeg selv var askepot. Du var mørk og flot. Der burde have ringet en alarm, men dansen gjorde mig varm. Jeg tør ikke se på dig, slå bare blikket ned. Hvis jeg ser dig gå forbi, får jeg hjertestop. Det er nærmest som magi, hvad skal jeg stille op? Det er nærmest som magi, hvad skal jeg stille op? Tak skal I have. Så skal vi byde velkommen til Vibe. Vibe har udgivet en EP med 4 numre. Den hedder Blå. I dag er Vibe solist og skriver tekster og glæder sig over at stadig kunne lave musik i samarbejde med andre musikere. Vibes musikgenre, det er pop og rock. Hun blander en sød tekst med en blød stemme med rocktoner fra en guitar. Vibe, hun har et motto. Så længe det er sjovt, så giver det mening. Mine damer og herrer, her kommer Vibe. Du kommer og kan mit liv.
Hvis nu jeg siger, hul i mit glas, stræk om armene op mod himlen, vi siger tillykke, vil du med i kanen? Ja, så tror jeg, de fleste ved, hvem vi snakker om, nemlig festmusiker Troels Christensen fra Korsør. Det er numre, som alle har haft flotte placeringer på de forskellige radiostationer i Danmark. Og Troels, han tager ud og spiller til alle former for fester. Han laver også synge med arrangementer, hvor man synges lige fra Grundtvig til Kim Larsen, og det er fra hans egen sangbog, som han har udgivet. Troels har også udgivet en coronasang her i coronakrisen, som har toppet de fleste dansktoplister med sangen, der hedder Alt bliver godt igen. Og så kan jeg sådan som en lille bonus her i dag fortælle, at Troels i øjeblikket arbejder med at producere en ny CD, som kommer i løbet af året. Mine damer og herrer, skal vi ikke give en kæmpe hånd til Troels Christensen. Jeg kommer altid galt afsted. Det er der ikke så meget ved. Som nu her den anden dag, det var noget som jeg sagde til min pige, den holder og blev hun sur. Hele dagen faldt der sne, så fik jeg en lys idé, og jeg spurgte om vi ikke skulle tage en tur. Er du frisk på en tur sammen med mig, vil du med i kanen? Tak for det. Nu skal vi en tur til Dragør, hvor vi skal hilse på Heine Mindstrup. Heine har taget ud at spille siden 1991, og er også manden bag duoen Blå Magi.
har lavet 6 udgivelser med hans skønne musik. Og midt her i coronakrisen havde Heine travlt med at komme ud og underholde ved forskellige plejehjem, plejecenter og botilbud. Og det kunne man også læse om i Familiejournalen, hvor Johan Istbrandt her var med ude sammen med Heine. I dag er Heine kommet en tur herned til Våbensted. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Heine Mindstrup. Så tager vi alle sammen en tur op til Sten Lille, hvor vi hilser på Lille Jan, Jan Jørgensen. I 1970 og nogle år frem, der spillede Jan med i hans søsters orkester, der hed Jette and the Tweedledans. De spillede rigtig mange job for den hernede fra lokale booker, der hed OM Music, som lå i Nykøbing Falster. Så mange af jobbene, som Jan spillede dengang, han var ung, det er jeg stadigvæk, men dengang, det var her på Lolland og Falster. Og han har flere gange gæstet landsbyen. Ja, endnu en gang i dag er Jan i landsbyen i Våbensted. Giv en kæmpe hånd til Jan Jørgensen. Er du 60 plus, så sidder du derhjemme og nusser. Så kom ud og spil med alle de andre gamle tusser. De vil tage pænt imod dig, men håber, at du er i lille vej, så de rigtig kan gennembanke dig. Så sidder du derhjemme og nusser.
så kom ud og spil med alle os andre gamle tusser. Er du en lille hej, så vil vi stå sammen mod dig. Ellers sender vi bare Inger, Lise og Kaj. Inger, Lise og Kaj, hvem er det? Hjemme og nusser og drikker en masse tjusser. Kom ud og spil med alle os andre gamle tusser. Hvis de siger, du er blevet lidt grå, og du har fået svært ved at stå, så skal du bare spille en alligevel. Ja, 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 lidt af noget du helt bestemmer Tak skal I have. Dejligt at spille for jer.